I afslappet tilstand gynger barnet sig til en stimulering af vestibulærsansen. Med opmærksomhed på barnets udtryk er det interessant at finde tærsklen til komfortzonen. Det er en idé at øge fart, kraft og højde, så barnet kan møde sin grænse, mestre og styre situationen. Den voksne må hjælpe med at automatisere én ting ad gangen, men det er en ønskelig udvikling at magte at gøre flere ting på samme tid. Gynge og samtidig lege med rim, ramser og sange. Barnet kan sågar mestre at fortælle eller lege med tal, når legen med gyngen er automatiseret. Fuglereddegyngens fineste formål er at være redskab for leg og eksperimenter for muskelledsansen, samtidig med at bevægelserne stimulerer vestibulærsansen. Den stående position presser og udvikler hele muskulaturen og bliver et grundlag for gode og dynamiske balancer. Det vilde og overskridende giver en følelse af rus. At udvise lidt mod giver som afkast en stor oplevelse. Det er vigtigt at have opmærksomhed på, hvornår det er for meget. Fugleredegyngen hjælper med at sikre, at det vågede går an. Den voksne står parat og er klar med en hjælpende hånd og gode råd, hvis barnet ikke magter opgaven selv. Det er vigtigt at lade barnet forsøge, både at kravle op og at kravle ned. Den runde gynge er en populær gynge, der fungerer som samlingspunkt på enhver legeplads. Den er et unikt opholdssted til de stille, afslappende, vuggende og gyngende aktiviteter. Tilsvarende kan den understøtte vilde aktiviteter, hvor det handler om både kraft og højde.